Frederik, endnu en gang velkommen til Team Sydhavsøerne. Så fik du debut. Hvordan var det? Det var fantastisk. Helt vildt, der er så mange mennesker nede og se det. Fantastisk setup der. Jeg er virkelig glad. Jeg synes, det er fedt. Det gør jeg. Det gik jo lidt stærkt, du blev præsenteret som ny spiller her midt i sæsonen, lige efter nytår. Du har været i Team Sydhavsøerne lidt over en uge. Ja. Hvordan har den været? Den har været rigtig god. Jeg har haft meget at se til. Jeg skulle jo ind i en rytme, kan man sige. Det er anderledes end den, jeg kommer fra. Og ja, jeg har haft meget at se til, men det har været fedt. Det er et godt setup, der er omkring det, og ja, jeg er blevet taget godt imod af alle fra holdet, så det er fedt. Ja, jeg synes, at det var fint at se, at han ikke rystede bukserne alt for meget, da han kom ind på banen. Men han fik ikke vist så meget af de kvaliteter, som han i reelt set kan. Altså, han er rigtig godt skydende og rigtig dygtig gennembrudsspiller, men han har haft så mange ting at tænke på i dag. Der er ingen tvivl om, at ham får vi meget, meget stor gavn og glæde af. Og han knokler for at få catchet op så meget, han overhovedet kan på alle de ting, som der er omkring os. Så ham skal vi glæde os endnu mere til, men en godkendt præstation af ham, men vi glæder os til mere. Vigtigt at han fik, når han har gjort sin første kamp på hjemmebane, det var noget vigtigt for ham, liksom, som Nick selv gik ind og ruste af sig der, nu er det gjort. Og nu, liksom, nu, det var ok, men det kommer blive meget, meget bedre, det er jeg helt sikker på. Det er en super talent. Og du er jo på en 3,5-års kontrakt, så det er et stykke ud i fremtiden, vi kan kigge. Hvad er dine forventninger til den kommende tid? Altså, mine forventninger er, at jeg skal spille mig ind for holdet. Jeg kommer jo udefra, og jeg ved jo, at jeg skal finde mig en plads på holdet, og det vil jeg jo gøre. Møde op til træning, gøre mit bedste, når jeg kan. Og så har jeg da en forventning om, at vi skal længere op i tabellen. Det har jeg. Gerne helt op i toppen. Det vil jeg gerne. Til dem, der ikke kender dig eller har set kampen i dag, kan du prøve at beskrive, hvad det er for en spillertype, du er? Altså, jeg er jo en, hvad kan man sige, en høj højreback, som plejer at stå godt i en 6-0-forsvar. Nu er jeg fremskudt i dag, synes jeg, det gik fint. Jeg er rigtig god på langdistance op i angrebet og god på ydersiden. Det er nok sådan, jeg beskriver mig selv. Og sidst men ikke mindst, lad os lige runde dagens kamp, som bliver til en 2-mål-sejr over Odder. Med en sejr, der kun kom i mål til aller sidst. Ja. Hvad var det for en kamp? Det var en kamp, hvor vi skulle have styr på deres bagkæde, som jeg synes, vi til del fik i perioder. Men de får også nogle lidt mål, altså hvor vi ikke får dækket dem ordentligt op og får overholdt de aftaler, vi skulle. I angrebet skulle vi jo mange mål. Jeg var desværre ikke med til at score i dag, men de skal nok komme.